Umiddelbart, udstødende sidder løs, skal vi så se på det hele. Så det er nok derfor, den rasler så meget. Jo flere ting, vi finder ud af, desto bedre er det. Udover at der var en masse bolde, der lige skulle spændes efter. To bolde, der sad fuldstændig løst. Nogen, der kan huske den gamle pizzabakke? Vi er i gang med nummer to, pizzabakke. Kølesystem. Det er været en fugl i en anden meget, meget hurtigt. Yep. Der kører vi rent faktisk sell out på synen. En. Oh my god. Hold jer kæft, chat. Vi skal lige have igen. Oh my god, det var sjovt! Er du vild, mand? Wow!